har så besluttet, at vi skal spise den her Naga Holokia Chocolate, som egentlig er en af verdens stærkeste chilier. De er idioter. Vi er komplet. Hvorfor er det, vi gør det her? Vi er komplet idioter. Man skal få fucking handsker. Og den ser sådan her ud, og vi har selvfølgelig taget handsker på safety first. Og hvis kameramanden lige bøjer kameraet lidt, så han kan se vores sikkerhedsforanstaltninger, hvis nu vi dør, ikke? Bananer! Så har vi bananer, hyldeblomst og græsk yoghurt og noget sødmælk til ro. Ja. Det hjælper ikke, Kinski. Og vi har et stort plan. Vi har et stort græsområde. Det er ikke rigtig god idé. Og vi har et stort græsområde, vi kan løbe rundt på. Og der er vi vores fantastiske kameramand, Christoffer. Så ja, han vil så følge efter os, hvis vi flygter. Og vi har så fået at vide, at vi skal håndtere dem med handsker. Jeg tror, det er lidt en joke, men der får Flemming også. Giv mig den mindste. Og jeg tror, jeg ender med at få den største. Det er ikke så meget. Kan jeg godt sige fra nu? Nej. Flemming, du har ikke lyst. Flemming, er du gerne med at filme dig selv? Og Jeg må finde det til. Prøv at dukke. Nej. Ej, det er nok, der skulle have givet lort. Hvorfor vil du med kigge? To. En. Nu. I skal ikke slutte den. Spil det ud. Giv mig noget! Jeg kan ikke lide bananer! Jeg skal have en banan. Hold din kæft. Det er godt, når jeg taler. Det er det mærke, jeg nu har brød. Hvad har du at sige, bro? Jeg siger, at jeg skal fandme ikke prøve det her. Alt her omkring det sviger bare i helvede. Gør det derhjemme! Gør det! Don't try this at home. Hvilket var det, vi gjorde, så det var faktisk ret godt. Jeg var bare så fucking sindssygt ondt under min tunge. Jeg ved ikke, hvorfor de gør bare fucking ondt der.